morgen. Det er stadigvæk i hvert fald morgen her hos mig. Jeg sidder med min morgenkaffe endnu. Og det er mandag morgen, så jeg nyder, at det er en frisk start på ugen. Nå, men det var slet ikke det, vi skulle snakke om. Jeg har en invitation til dig derude, og det er onsdag den 31. 8. kl. 19.30, hvor at jeg i samarbejde med min MBK-træner her fra Danmark vil lave en hudplejeaften. Du får lov til selv at lave en ansigtsbehandling, så det vil sige, at du får lov at mærke, hvordan produkterne virker, og du vil helt klart mærke en virkning, kan jeg så også næsten sige. Det koster 50 kroner at komme ind, og der vil være kaffe og te, og så et eller andet, vi kan spise lidt på. Og dem kan du få refunderet, hvis du køber minimum 3 produkter. Desuden er der 20% på køb af produkter, og 25% på bestilling af behandling den aften. Jeg håber rigtig meget, at vi ses, men du kan læse meget mere inde på hjemmesiden, www.englerhud.dk, og ellers kan du følge mig på Facebook selvfølgelig, der står også en masse information. Så håber vi ses og have en dejlig dag.